kommer der til Ignacio. Nej, det er godt givet videre fra Ignacio. God mulighed for spanierne her. Han har supporten med. Der er mere support herude. Det er rigtig godt givet videre, det der spanjolerne. Så kommer der mere support herude på venstre side. Ah, det er altså flot spansk spil, det her. Fra kampen starts. De får lukket ned valiserne. Men stadig Spanien på bolden. Og så er der måske plads herude på højre side. Der er i hvert fald folk nok, og der er også kæmpe huller i det valisiske forsvar. Og så har vi Spanien inden efter 1 minut og 14 sekunder. Og ligge kampens første 5 point. De to hold mødte også hinanden i Lyon i det første Grand Prix i kampen om tredjepladsen. Men der var det altså valiserne, der trak sig sejrrigt ud af... Nej, det var selvfølgelig spanierne, der trak sig sejrrigt ud af den kamp. 12-7. Og her har de altså bragt sig foran 7-0, spanierne. Her får vi den lige igen. Store huller i det valisiske forsvar. Det er altså fordi spanierne spiller godt sevens, får flyttet bolden godt rundt, tager kontakten, når der er behov for det. Og så udnytter de altså hullerne, når de er der. Så tager de så god tid med at få sat spillet i gang igen. Den der, den blev lige præcis ikke lang nok fra spanjolerne. Og så er det altså valisisk frispark midt på banen. Thomas, ja, der får de altså taklet valiserne ud over banen, spanjolerne, og så har de indkast. Nu plejer de at være sikre, spanjolerne. Nej, den der, den får de altså ikke fat i. Valiserne med en mulighed. Ja, Williams igen skaber problemer i modstanderens forsvar. Godt spansk forsvar der. Altså, så er det valisernes tur til at spille bolden godt rundt, indtil de finder hullet. Indtil nu har det altså været solidt, det spanske forsvar. Så er det altså også spanierne tidligere på dagen. Og så er det altså spanjolerne med en mulighed her. Det er spørgsmålet, om de henter ham. Pucci? Nej, det gør de ikke overhovedet. De kan ikke gøre andet end at holde ham lidt ude mod sidelinjen. Valiserne. Og så er Spanien altså foran med 12-0. En valisisk fejl i den spanske 22, og så bliver det altså straffet lynhurtigt. Så altså, det spanske forsvar er ganske godt, specielt i dagens første kamp mod Rusland. Kamp, de vandt 12-0. Der havde russerne altså et hav af muligheder. Stod nærmest parkeret på den spanske mållinje i op til et minut. Og det var altså ingen muligheder for at komme igennem. Og valiserne ser altså ud, som om de har lidt de samme problemer her i første halvleg start. 4,5 minutter afviklet. Spanien foran med 5-0. Nej, 12-0 naturligvis. Det var yderligere 5 point, de fik lagt. Valiserne løber godt ud. Williams. Nej, så får de altså lukket ned for ham. Så er han lidt isoleret. Williams derovre. Og så er det Spanien, der kommer op med... Ej. Det var Spanien, der kommer op med bolden, men det var altså på ulovlig vis. Walsh sætter den godt op for valiserne. Nå ja, de har så svært ved at finde huller i det spanske forsvar, valiserne.
De kommer rigtig godt på tværs og bakker rigtig godt op omkring hinanden. Ah, så er det Williams, der taber den frem med endnu en gang en fejl fra valiserne. Og endnu en gang er det altså spanjolerne, der er tæt på at straffe dem. Ignacio. Og hvad så der? Så straffer de dem altså alligevel. Den her gang skulle der bare et par spilninger til for spanierne. Og så har vi altså dem yderligere foran. Den her gang er det Pedro Martin, der får straffet valiserne for en fejl. Og så har vi altså Spanien foran med 17-0 efter 6,5 minut. Ah, et uventet udvikling, synes jeg, på den her kamp. Jeg havde forestillet mig en lige kamp, men det kan vi jo altså ikke sige, at det har været endnu. Som sagt, sidst de to hold mødtes, og det er altså Spanien, der vandt. 17-12 blev den kamp. Jeg fik vist sagt 12-7 tidligere, men det var altså 17-12 til Spanien. Nu har de bragt sig foran. 17-0, vi ser det lige her igen. En valisisk fejl. Hurtig spansk bold. Og så får de altså spillet den rundt, ligesom de skal. Her lyder hornet for første halvleg. Wales med en sidste mulighed. Igen godt spansk forsvar. Ja, den her gang er der altså valisisk straffe. Herude ser det ikke rigtig ud, som om der er plads. Ja, og så måske alligevel til valiserne. Det er altså Walsh. Nej, det er det ikke, og det der, det er en rigtig god handoff. Det er Davis. Og så får han altså reduceret den spanske føring i første halvlegs overtid. Ja, fint nok måske for kampens udvikling her. Spændingen i anden halvleg, at vi får valiserne på tavlen inden halvleg. Ingen problemer for Williams med den der conversion, og så blev det altså halvleg. Spanien 17, Wales 7. Her ser vi den lige igen. Ser ellers ud som om, at spanjolerne får lukket meget godt af, men det er altså også lidt urutineret. Sempeter, det er spanske nummer 10, som altså i stedet for at blive ude ved sin mand, rykker ind for at lægge taklingen. Der skal han stole på, og hans indvendige holdkammerat, han har sin takling, og så kan han bare blive ude ved den yderste mand. Og som vi så her, hvis valiserne først får den ud til den yderste mand, så er der altså ingen, der kan nå at hente ham. Og Davis får altså lagt valisernes første point i kampen. Vi skal have afviklet de sidste 7 minutter af den her kamp om tredjepladsen. Valiserne fik bragt lidt spænding tilbage i kampen med et forsøg i overtid af første halvleg. Der er altså spanjolerne foran med 10-7 minutter har valiserne til at forvente det resultat. Wow. Den der bliver Ignacio altså straffet for. Ja, lidt hårdt måske. Men det er fint nok, for det kan godt udvikle sig farligt, det der, så hellere der bliver fløjtet, for det er en gang for meget, en gang for lidt næsten. Udmærket lagt op der, valiserne, men altså også godt solidt spansk forsvar. Kastning der, der ligger bag ved Fury. Rhys Thomas, der forsøger sig. Ja, valiserne går på tværs igen, men det lukker det altså ned for det rutinerede spanske forsvar. Ah, så er der lige en spansk spiller, der ikke kommer væk fra den takling der.
Valiserne med straffe. Ja, så taber de den fremad der, valiserne. Og så skal de altså passe på, at de ikke bliver straffet igen. Det er Jenkins, der taber den der fremad. Ignacio tager så masser af tid, og så spiller vi altså ikke fordel længere. Godt spansk spil ud af kontakt der, så skal han have supporten. Ser ud som om den kommer der. Ah, det er altså valiserne, der laver straffe der. Nej, det er deres tur til ikke at slippe den taklede spiller. Og så har spanjolerne masser af tid. Den her, den ligger de ned ad banen. Ser det ud som om Tempera. Ah, den får han altså så ikke ud. Og så er det altså rigtig fjollet at vælge den løsning der. Specielt i syvmands, hvor boldbesiddelse betyder så meget. Jeg får lukket ned i første omgang. Spanjolerne en skidt pasning fra valiserne. Den der, den kunne godt have været blevet rigtig farlig. Det ser ud som om, de slipper med skrækken, valiserne. Det er godt fået tilbage, det er valiserne. Så er måske en mulighed her. Ganske godt step der af Jenkins. Og kan han så gå hele vejen, Jenkins? Nej, han bliver altså hentet der, og så har han support fra Walsh. Nej, det er Fury. Ja, og så er han inde i hjørnet der for valiserne, der får yderligere reduceret den spanske føring. Ja, der var altså lidt uorganisation i det spanske forsvar ned omkring en løs klynge. For nemt for valiserne bare at samle bolden op der, og så spille den ind. Og så er det altså lige pludselig rigtig spændende det her. Den conversion der, den er altså rigtig god. Og det er altså to gode point for valiserne det der, for det betyder altså, at de med et forsøg mere kan bringe sig i spidsen. Nu er der altså bare 3 point i den. Der er små 2 minutter igen af den her kamp om tredjepladsen. Den der, den går langt til spanjolerne. Ja, Spanien på bolden. Fajdu er kommet ind, og nu er det altså... Ja, nu er det... Ej, og så er den fremad, den der. Jeg tror altså, han har ret, dommeren. Han kan ikke forstå det. Tudela. Men jeg tror altså, den er god nok. Og ellers udmærket break af spanjolerne. Men han står altså lige på linje med den pasning der, dommeren har dømmer den der fremad. Så i stedet for en afgørelse, ja, tæt på en afgørelse måske fra spanjolerne, så bliver det altså en valisisk klynge. Fajdu, nej, den er god nok, siger dommeren. Kunne godt se ud som om Fajdu var lidt hurtig med taklingen der. Ah, det er altså godt kommet ind, det der Ignacio. Til gengæld bliver han så straffet for ikke at slippe bolden efterfølgende. Og så måske en mulighed herude er, at ham henter det altså ikke. Det er Thomas, der løber den der ind. Thomas Williams, der løber det der forsøg ind for valiserne. Og så har valiserne altså vendt 17-0 nede til nu at være foran 19-17. Og hvis de kan lave den her conversion... Så de er altså lige pludselig dem, der er foran med 4 point, og så er det spanjolerne, der har travlt med at få lavet et forsøg. Ja, det var ikke lige det, de havde tænkt sig på den spanske bænk, da de gik til pause foran 17-0. De har altså ikke rigtig fået det til at fungere. Spanjolerne her i anden halvleg. Og så er det lige pludselig Wales, der er foran med 21-7-17. Og 4 point, valiserne foretager et par udskiftninger mere. Altså Griffin med udspark her for valiserne. Den ligger de lige over i den anden side. Ja. Trykker spanjolerne godt langt tilbage på banen. Den går altså ikke ud, den der. Spanjolerne har 1 minut om bolden i egen 22. Til at få gjort et eller andet. Altså masser af tid til at få lavet et forsøg
Fajjo. Ah, han taber bolden fremad. Det kan altså tabe kampen for portugiserne, for spanierne, det der. Det gør det. Åh, nej, nej, nej. Det havde han altså ikke fortjent. Pablo Fajjo. At det altså... Nej. Nej, der er ikke dumme score der. Han er lige nede og konfererer. Dommeren, han havde altså lige markeret den, og så konfererer han altså lige med måldommeren. Og i stedet for forsøg, så er det altså en spansk klynge i egen 22. Så får de altså en mulighed mere. Kunne ikke rigtig se det her på gengivelsen. Jeg havde altså også været ærgerlig, hvis det skulle være Fajjo, der tabte kampen for spanierne. Det der spark, det forstod jeg så til gengæld ingenting af for spanierne. Hvad skulle det gøre godt for lige pludselig? Enten så må de sætte den op ude foran eget forsøgsfelt, eller også så må de da sparke den langt. Altså valiserne på bolden nu, og det er med 15 sekunder igen. Williams kører den tilbage. Der er masser af valiser herude. Den der er ikke ude. Det er den der til gengæld. Og så får vi altså lige afviklet det her spanske indkast som det aller sidste i den her kamp om tredjepladsen. Vi har altså Wales foran med 4. Spanien skal konvertere det her indkast til et forsøg, og de er helt nede i eget forsøgsfelt. Fajjo misser sin pasning, og så kan valiserne bare sparke bolden ud. Og så er det altså noget overraskende efter første halvlejs forløb, at det faktisk er valiserne, der kan trække sig sejrrigt ud af den her kamp. Det blev